Hos Danske Fragtmænd går vi meget op i at sørge for, at vores gods er læsset korrekt i bilerne, således vi udnytter kapaciteten bedst muligt. Det er vigtigt af flere årsager. Generelt vil det betyde, at vi skal sende færre biler afsted. Til fordel for vores kunder, økonomi og ikke mindst vores miljø. Godset skal altid sures sikkert og korrekt. En læssemands fineste opgave er derfor altid, at godset kommer hele skindet frem, og vi undgår uheld og eventuelle skader. At vi sender færrest mulige trailere afsted. Det kan blandt andet gøres ved at benytte stængerne på vores box-trailere, således at vi udnytter trailerens kapacitet til det yderste. Når bilerne er læsset korrekt, og kapaciteten er udnyttet bedst muligt, kan vi køre sikkert og samtidig sende færrest mulige biler afsted. Et læssehold hos Danske Fragtmænd viser vejen.